For at lave en fortynding skal man først vælge en fortyndingsgrad. Vi har her valgt at udtage 25 ml og blande det op til 250 ml. Derfor er fortyndingsgraden 1-10. Vi udtager 25 ml af vores stof, her kobber-2-sulfat, med en pipette, og det putter vi så derefter over i et 250 ml målekolbe. Som I kan se, er der i gang med at blive udtaget 25 ml af stoffet, og det skal selvfølgelig gøres så præcist som muligt. Derfor bruger vi det mest præcise udstyr, vi har fået stillet til rådighed af dejlige Carsten Clausen. Ja. Her vises, at vi har vores målekolbe på 250 ml, og at vi putter vores kobber-2-sulfat ned. Herefter skal vi bruge noget destilleret vand for at fortynde, og det tager vi direkte fra hanen, som man kan se her om lidt. Lige om lidt. Nu kan man se det, og det er fantastisk. Jeg skal lægge mærke til, at vi ikke fylder helt op til stregen, men vi venter lidt, så vi kan få det sidste helt præcist, i det vi vil have en så præcis måling som muligt. Og vi bruger en plastpipette til at gøre det helt præcist, og den er vist på billedet. Det kan ses om lidt, hvordan vi rammer stregen og en finger. Og så er der fokus. Og vi tager det dråbe for dråbe, indtil bunden af en fortyndet opblanding rammer stregen. Og så derefter blander vi det ved at vende den om. Nu har vi altså lavet en fortynding, som kan ses på billedet. Vi vælger nu at lave en fortynding til af vores allerede fortyndede stof, igen i forhold 1-10, og derfor får vi en fortyndingsgrad på 1-100. Og inden vi laver en ny fortynding, så har vi selvfølgelig husket at gøre vores udstyr rent, så der ikke kommer nogen af de gamle stoffer på, og derved skaber dårlige resultater. Og der udtages igen 25 ml af vores nu fortyndede stof, og det gøres selvfølgelig så præcis som muligt. Og ja, det kan man se på billedet, hvordan en ekspert er i gang. Det er rigtig, rigtig godt arbejde, vi ser her. Og det puttes nu over i en ny målekolbe. Så kan vi også vise forskellen på det 1-10 fortyndede og det 1-100 fortyndede. Dråben lader vi selvfølgelig hænge i pipetten for at skabe det mest præcise, som I måske har fået at vide i instruktionsvideoen til en fuld pipette. Nu bruger vi så nok en gang demineraliseret vand. Det skal lige nævnes, at slangen ikke skal puttes så langt ned i målekolben, da der kan være forskellige ting på slangen, som giver dårlige resultater. Og vi sigter nu igen efter at ramme stregen. Og her bruger vi også en plastpipette lige her om lidt, til at få de sidste dråber ned. Det vises nu. Ja. Og så er den snart ved at være der. Vi blander nu igen opløsningen, og her lige om lidt kan man så se forskellen på de to fortyndinger. Den til højre er selvfølgelig mest fortyndet.